det vil sige, det her det er hjertepatienter. Fordi de ikke må ligge ned. Der skal det være. Måske er det lidt, en lille smule for aktivt. Man kan sige, det gode ved, at der er noget beat i musikken, det er, at det har en anden fremdrift, ja, som er positiv. Det her, det fungerer ikke noget. Det er de der insinuerende synthesizer. Ja, det går ikke. De går simpelthen ikke. De skal ud. Super. Hvordan føles det at ligge der nu? Det er rigtig, rigtig godt. Det tager helt klart noget fokus på det, der den her gang, så jeg synes, det fungerer virkelig godt. Der er meget, meget stor forskel på, om der er noget eller om der ikke er. Kæmpe, musik? Ja, kæmpe forskel. Meget mere behageligt ned. Man oplever det bare anderledes med, at det er sådan en anden verden, man hopper ind i. Det er et helt andet fokus, man har. Så hvis vi stopper musikken, så er der helt tomt. Fuldstændig. Jeg mærker, at det bliver meget, meget stor forskel. Og man lægger mærke til, at alle andre lyde bliver forstærket, simpelthen. Det er ikke fokus over på det. Skal vi prøve med noget sirene? Inde i byen, så er der bemærkelsesværdig forskel på, at der skal den være højere, end den skal ud på motorvejen. Sirene larmer meget mere herinde. Men igen, så er det de mørke. Jamen, det gør en kæmpe forskel, det gør det. Uden tvivl. Selvom man kan høre til derinde. Ja, selvom man kan høre til derinde. Men igen til. Ja, hold kæft, det bliver meget virkeligt, hva'? Ja. Så har man fokus på den ydre verden, ikke? Jo. Ja, jeg havde en ældre dame her, der havde slået sin hofte. Ja. Der var mange smerter på grund af det. Ja. Så satte jeg musikken på og begyndte at lave min måling, og så sagde hun selv på et tidspunkt til mig, at det var da en behagelig lyd. Og det havde god effekt på hende. Så hendes tanker blev lidt et andet sted. Ja, det må man sige, at det var optimalt. Ja, vi skal nok simpelthen vælge toner, de rigtige toner. Ja, det vil gøre. Det bliver også for mellemtoneagtigt, ikke? Jo. Og lidt for mørkt også. Ja. Men jeg kan godt lide luften. Ja. I det her, og akkord, altså det positive i akkordstrukturen. Ja. Ja, velkommen tilbage til virkeligheden, ikke?